Når du skal træne med programmet med den røde og den blå firkant, starter du her på hjemmesiden www.privatsyn.dk. Du skal ned i venstre hjørne og logge ind med det brugernavn og den adgangskode, du har. Når du er inde, så skal du op i øverste boks oppe i hovedmenuen, hvor der står træningsprogram. Her trykker du, og så ser det sådan her ud. Du starter med at trykke det, der hedder fuld skærm til, og tryk på start træning. Så kommer den her kulørte firkant frem. For at kunne træne med den, så skal du have nogle kulørte briller med røde og blå glas. Og de ser sådan her ud. Og for at det skal virke rigtigt, så skal du sørge for, at det røde glas sidder foran højre øje. Så falder filtrene ud, eller bruger du en helt anden type kulørt brille, så vær sikker på, at det røde glas sidder foran højre øje. Når du skal træne med den, så finder du inde i den store firkant en lille firkant. Den sænker sig ned under den store, så det virker som om, der er et lille hul i firkanten. Den kan placere sig 4 steder. Oppe, nede, højre eller venstre. Du skal så bruge piletasterne hernede til at markere, hvor den lille firkant er i den store firkant. Og nu markerer jeg, hver gang jeg rammer den rigtigt, så stiger sværhedsgraden på den. Hvis jeg rammer forkert, eller ikke kan se, hvor den er, så bliver den stående eller hopper tilbage, og man har 4 sekunder til hver position. Det er vigtigt, at man fokuserer den der lille firkant tydeligt. Så bliver den meget svag, så lad være at gætte, hvor den er, men vent til programmet sænker sværhedsgraden, til du igen ser den tydeligt. Programmet kører i 2 minutters intervaller, hvorefter det så hopper ud til forsiden, og så fortæller, hvor meget man har opnået i den træningsrunde, hvor mange point man har opnået i den træningsrunde. Der er også gået 2 minutter, og i det her tilfælde havde jeg så scoret 180 point. 2 minutter er lang tid, og er man træt i øjnene, bør man holde noget pause her. Ellers kan man straks genaktivere 2 minutter ved at trykke her. Men altså tænk på, det er klogt at lave pauser. Og ellers så slår vi bare fuld skærm fra her, eller trykker escape, så er man ude. Sådan fungerer programmet. God fornøjelse.